Se grundigt på denne mand. Han er ved at gøre klar til at præsentere Danmarks nye parti. Et parti, der lover alt, men intet kræver. Partiet hedder Mirakel. Det er ikke penge, vi mangler. Det er tid til at bruge dem. Danmarks nye parti, Mirakel, går til valg på følgende ting. Vi lover bedre hår, et perfekt sexliv og meget smukkere solnedgange. Nu er valget udskrevet, og Socialdemokraterne brænder efter at komme rundt i hele landet og diskutere velfærd med danskerne. Velfærdssamfundet skal op i et helt nyt gear. Socialdemokraterne har valgt, vi vælger velfærd. Danmarks nye parti, Mirakel, går et skridt videre end velfærd. Vi vil over velfærden. Når de andre partier lover velfærd for os alle sammen, samt for dem, der har det sværest, så siger vi, hvad så med resten? Dem vil vi ikke glemme. Dem vil vi ikke overse. Og noget af det, der bliver overset meget i vores samfund i dag, det er jo fuglene. Alle de fugle, der kommer til skade hvert år, når de flyver mod en vindmølle. Vi lover øget velfærd både for fugle og for vindmøller. Vi lover, at samtlige vindmøller vil blive gravet ned eller fuglesikrede i de kommende år. Ældre i Danmark fortjener et godt og et værdigt liv. Når man har knoklet og betalt skat et helt liv, så kan man også godt forvente, at der bliver gjort det ordentligt rent, når man ikke selv kan længere. Og man kan forvente, at man har mulighed for at komme ud i frisk luft og få et dagligt bad. Har vi råd til, at de ældre bliver trukket ud om vinteren og bliver spulet? Nej, siger jeg. De skal have et varmt bad, og det skal være indendørs. Jeg vil personligt som statsminister garantere, at samtlige danskere vil blive indlagt på hospital lige efter valget. Hver eneste af dem vil få deres egen personlige spindoktor, der skal tage sig af deres wellness, lifestyle coaching og den slags ting. Jeg har misforstået Indenrigsministeriet. Jeg troede, det krævede 16.000 underskrifter at stille op. Det viser sig, at det er 16.000 kandidater, man skal have. Jeg er nødt til at prøve at hyre en direktør til det. Følg mig. Der er en direktør mere. Der er en direktør mere. Jeg lover, at vi skifter billedet ud med dit billede. Goddag her. Goddag. Jeg er fra partiet Mirakel. Jeg har hidtil troet, at det var 16.000 underskrifter, jeg skulle have. Det viser sig, at det er 16.000 kandidater. Det er derfor, der hænger så mange ukendte mennesker rundt om på lygtepælene. Ja. Jeg har derfor travlt. Jamen, så må du jeg har tilladt mig på forhånd at lave 10 valgplakater, som du kan hænge op her. Komplet med dit mobilnummer, sådan at folk kan lave valgdating med dig. Jamen, det lyder jo simpelthen helt fantastisk. Velkommen til... Mange tak. Jamen, jeg glæder mig til at stille op og få en god dyst. Præcis, ja. Vi skal have et samfund, hvor der er endnu bedre rammer om velfærden. Vi skal sikre god offentlig velfærd, uanset hvor i landet man bor. Vi skal have et samfund, hvor nydanskere er i arbejde i samme omfang som andre danskere. Danmarks nye parti, Mirakel, vil mere velfærd. Vi vil overvelfærd. Vi ved godt alle sammen, at blondiner er en uddøende race. Og det vil vi gerne gøre noget ved aktivt. Gennem en aktiv indvandringspolitik fra fortrinsvis Læsø, Sverige og Finland, vil vi prøve at øge antallet af blondiner. Endvidere vil vi give alle danske borgere et klippekort til frisøren, så dem, der ønsker at blive blondiner for en tid, ikke skal være forhindret i det af deres personlige økonomi. Vi vil have flere i arbejde. Vi vil have nydanskere i arbejde. Frem for alt går vi ind for, at de hvide perkere fra Jylland kommer i arbejde alle sammen. Hvidt arbejde. Ikke mere sort arbejde i Jylland. Er der styr på valgkampagnen? Ja.
Se nu der, ikke også? Og læg mærke til, at vi har mobiltelefonnummeret med. Vi går ind for valgdating. Så det at stille krav i skolen, det er faktisk den allerbedste hjælp, vi kan give til de børn, der har det sværest. Det er det allerbedste, vi kan gøre for at bryde den negative sociale arv. Danmarks nye parti, Mirakel, går også ind for faglighed i folkeskolen. Vi går også ind for, at belastede børn skal hjælpes. Specielt vil vi gøre en ekstraordinær indsats for børn af politikere og 68'ere, eller begge dele. De er tydeligvis i en situation, hvor de har brug for megen hjælp. Og vi lover, at de ekstra belastede unge, der begår hærværk mod direktørbiler, de øjeblikkeligt kommer i det nyanlagte statsfængsel på Anholt. One strike and you're out. Vi skal være blandt de folk i hele verden, der lever sundest og længst. Derfor sætter Venstre det mål, at vi over de næste 10 år skal øge levealderen med 3 år. Og skal det nås, så skal vi alle gøre en indsats. Mirakel går også ind for, at vi alle får det bedre. Men i stedet for at gå i et fitnesscenter, hvor man genererer masser af varme og sved og andre ubehageligheder, foreslår vi, at man afskaffer firmabilerne. Vi skal nu alle til at løbe ud til kunderne, og på den måde reducerer vi også problemerne med trafikken på vejene. Det gælder naturligvis ikke for de helt nødvendige direktørbiler. En applaus for Danmarks fremtid. For Danmarks fremtid. Det er jo kun en lille plakat. Vi vil gerne gøre noget for danskernes sexliv. Vi opretter et sexministerium, der får til huse enten i lem eller i tarm. Vi vil gerne høre fra nuværende eller tidligere pornoskuespillere, der kunne tænke sig at blive minister. Kun fotosvar. Vores alkoholpolitik er simpel. Der må aldrig mangle godt øl i de danske køleskabe. Vi tilbyder for det første gratis øl fra de eksisterende mikrobryggerier og meget, meget hårde straffe for dem fra diverse organisationer, der prøver at forhindre dette. Endvidere lover vi at opføre et rigtig stort mikrobryggeri på den gamle Carlsberggrund. Vi foreslår, at bryggeriet kommer til at hedde Dronningens Bryghus. De første 2 bryg vil få navnene henholdsvis Mary Light og Frede på jord. De lover alle sammen velfærd. Det er jo nemt nok. Vi lover overvelfærd. Og jeg siger, Helle, når du siger, der skal være velfærd for os alle sammen, og for dem, der har det sværest, hvad så med resten? Der vil selvfølgelig være masser af øl på hospitalet. Det er klart, ja. Det er klart, ja. Og eget køleskab. Danmarks nye parti, Mirakel, ved, ligesom alle I ude i stuerne, at det ikke er penge, vi mangler. Det er tid til at bruge dem. Vi har mange idéer til, hvordan vi sammen kan lykkes med dette. Vi vil have IT til at hedde EDB igen, så det kommer til at virke igen. Vi vil have navneordet stort, og vi lover, at vold avler modvold, men at rigtig meget vold avler fred. Tak.